Hej, jeg hedder Marie Isaksen, og jeg er på krydstogtferie med hele min familie. Førstehåndsindtryk, det er, wow, hold da op, mand. Det er jo kæmpestort, og der sker en masse, og der er noget for både børn og gamle og, ja, og de unge. Så det er vildt. Alle er bare søde. Tjenerne smiler og spørger ind til, hvor vi kommer fra, og de er vildt flinke alle sammen. Selvom der er mange mennesker, så er det ikke noget, man mærker. Altså, der er selvfølgelig nogle steder, hvor der godt kan være kø, når man skal ind og spise eller noget, men så er der bare et andet sted, man kan gå hen og spise, så ingen problemer. Nej. Vores indtjekning, den gik rigtig fint. Alt stod klart. Kortene var sat op i sådan, ja, der hvor de nu skal sidde, og der kunne vi bare tage et kort hver og gå ind. Døren stod åben, og vores kufferter, de stod klar, så ingen problemer. Jamen, der er mange spisemuligheder. Man kan gå ind på fine restauranter, hvor der kommer tjenere og servicerer en. Man får faste tjenere, som kommer hen til det bord, man sidder ved. Og det går ikke ret lang tid, synes jeg, inden man får serveret, selvom der er så mange mennesker. Og så kan man også gå ind, hvor der er flere store steder, hvor det er til selv bord, eller hvor der er alt muligt mellem himmel og jord, man kan spise, altså. Så det er fint at være sammen med børnebørnene, de er med her, og vi kan jo lave en masse aktiviteter sammen med dem. Vi kan bade sammen med dem og køre rutsjebane og i spa, eller hvad hedder det, boblebad og sådan noget. Det er de ret vilde med. Og så er der minigolf, og jamen der er simpelthen så mange ting, vi ikke har prøvet endnu, som vi skal ud og prøve. Ja, jeg glæder mig i hvert fald til at komme ned og få lidt massage, og så jeg ser, om jeg kan få lukket Torben med. Det er ikke sikkert. Han er knap så vild med det, som jeg er. Så, men ellers er der jo stille områder, hvor vi kan hygge os sammen og læse i vores bøger, og ja. Altså, jeg vil sige, det som vi har glædet os allermest til, det er simpelthen at komme ud på havet og nyde det og slappe af. Det elsker vi simpelthen. Og selvfølgelig vil vi også gerne ud og se nogle af de forskellige byer. Og så vi har tænkt, der hvor vi nok vil stå af og kigge på noget, det er Rom, for der har vi aldrig været. Altså nu, hvor vi har prøvet sådan en krydstogtstur her, så tror jeg godt, det er noget, vi kunne tænke os igen. Det er bare så fantastisk, altså. Og børnene, de er vilde med det, og det er vi også. Ja.